I dag i skolen, der spiste jeg madpakke, fordi at jeg har kamp. Jeg håber, jeg kommer til at spille bedre end sidste kamp. Fordi at jeg godt vil give den gas i dag og virkelig, virkelig, virkelig vinde. Og være hurtigere end de andre og lige tage bolden og drible og score mål. Hej mor, jeg spiser nuggets. Det smager rigtig godt. Okay. Det, der fik mig til at tage beslutningen, det var faktisk min mor. Hun sagde, at de andre de løb mere, end jeg gjorde i den kamp, som jeg spillede med i lørdag. Så jeg vil godt gøre min mor stolt til enhver kamp. Du skal have rigtig mange. Okay. Sulten. Tror du, far? Nam, nam. Hå? Ha, baba. Ja. Hvad? Kan du spise det? Ja, jeg spiser fast, ikke? Ja, jeg er meget sulten. Hasse, husk, drikker du? Ja. Værsgo. Det har været lidt svært at tage den beslutning. Og man bryder fasten, når man holder ramadan, fordi at det er sådan, at jeg kan lide begge dele. Jeg kan både lide fodboldkampe, men jeg kan også lide, jeg kan også godt lide ramadan. Så er det godt. Ja! Ja, sådan. Allerede mål. Godt, drenge. Masser af energi, så jeg var sådan en løven på banen, så jeg kæmpede meget mere. Ja! Hjælp! Hjælp! Ja! Så får jeg et helt vildt luksus, fordi at man får jublet. Og så ved jeg, at min mor og far ser det, og så giver de mig sikkert ros. Tak, tak. Det er godt, det her. Tusind tak. Søfte en gulv og sove af det. Hætje, hætje, der kan se det. Ja, det er godt sparket ind, Jemias. Sådan. Rigtig godt, Jemias. Kæv, vi tæsker dem. Mias, godt spillet. Ronaldo, han laver ikke engang sådan en. Selv Ronaldo og Messi til sammen kan ikke engang bruges for det. Nej, han er ikke god nok. Nej. Hassan, er du klar? Ja. Yep. Godt. Dommer, vi skifter lige. Dommer. Dommer, vi skifter lige. Kom! Nu er I med! Kom igen, Hassan. Ja, sådan. Kom igen! Kom igen, Jemias! Der er en ender med i dag! Det var nem at følge af! Åh, han følge store pænder! Jeg synes, at det er vigtigt at vinde, fordi at jeg bare godt kan lide at vinde. Det er en meget fed følelse. Jeg nåede alligevel at faste i flere dage uden noget. Det synes jeg, at jeg faktisk er rigtig stolt af, når jeg er i den her alder. Og der er faktisk nogle voksne, der engang gør det. Så det er jeg meget stolt af. Det kan. Hallo.